Hej YouTube, i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver en piston der i Minecraft. Ja, nu kan det godt se brændt ud. Så i dag skal vi bygge en piston der, som jeg vil godt vise jer, hvordan man bygger, fordi jeg synes det er sjovt. Og fordi jeg har det hullet for lige at skulle lære den helt udenad, og det har jeg allerede gjort nu. Så lad os begynde. For det første skal I bruge 4 sticky pistons. Lige meget, hvis I bruger stone, græs, alt det der. Det er lige meget, hvilken slags bygge det rundt med. I kan også bruge glas, ligesom det bliver sådan lidt hotellagtigt noget. Så skal I bruge Enigma redstone, bare 64 stykker, synes jeg I skal tage. 32 halvdelen, ja. En redstone torch, der skal I bruge 2. Der skal I bruge 4 pressure plates, og ikke noget græs, det er bare sådan, hvor jeg er i det her. Så lad os begynde. Først starter jeg med at bygge 6 huller, 2 ned, og så efter det redstone ned i den, sådan her, indtil videre. Så bygger du 2 der, 2 der, 1 der, 2, 2, 1. Godt nok. Så sætter du redstone derop til, og gør det samme herover. Her og der, og der. Så sætter I en blok oven på den. Det er nu en blok bare oven på redstone torchen. Og så lægger I bare hullet til. Sådan her. Så sætter I en sticky piston der, og det er meningen at den kommer ud der, så det skal ikke være noget, I er bange for. Sticky piston der, og en der. Så sætter I en der. Redstone der. Husk på at det her nede, det redstone der er hernede, det er slukket. Så når det er vi gør det her, så slukker redstone torchen og redstone der ovenpå. Så derfor at de lukker sammen. Så når det er at jeg jeg går herover på, tada, vi har lavet en vi har lavet en sticky piston. Nej, vi har lavet en piston der, så brug den til meget. Jeg giver ikke et eksempel på, hvad der jeg kan bygge den til. Hvis jeg går lige ind under min server, eller i hvert fald ikke min, men en jeg er sammen med mine venner på. Heldigvis jeg der. Jeg kan se, hvad jeg kan bruge den til. Så her har jeg godt nok bygget noget andet redstone, jeg ved ikke om jeg kommer til at vise jer det. Så ja, mit navn er Rulle Andreas 1. Så det er, jeg har sat min kode, så det er der, der og der. Og for verden har jeg fjernet min dør. Nej, der er en ven, der har sluppet ind. Nå. Ja, se. Så jeg skulle rigtig være en kode der, men prøv at se. Her. Og så kan man lige åbne der. Ikke nogen beviser. Og så har man lavet så et perfekt sted. Åbent venner i kraft. Nej, det er han ikke. Han er bare irriterende. Nå ja. Det var bare en af mine venner. Han er ikke en kraftig, han er bare en rigtig god ven. Han er rask. Jeg tror han er 32 år. Nej, han var 29 år. Han er en af mine praktikanter på min skole. Og en rigtig god ven. Så det var sådan sikkert den video, jeg skulle lige vise for jer i dag. Og det er sådan, jeg har lavet mit sted. Ja. Så håber I nød, hvad der I så. Så det var det. Vi ses YouTube, og nyd den her video, og I må også spørge mig, hvad mit Skype-navn er, og spørge spørgsmål i følgelse videoen. Vi ses.